Skål. Ja, skål deromme. Skål. Ja. Ej, jeg mangler, fordi jeg skal jo bunde her. Skal I have noget med? En øl og 2 franske. En øl og en ristet med det hele. Og bare det samme. Tak. 2 franske, 2 ristede med det hele og 4 øl. Og værsgo. Skal jeg hjælpe dig med dem der? Ja, tak. Vi sidder lige herovre.